I sidste uge hørte vi, hvordan Brian, som en del af kommunens aktiveringsplan, blev afhentet af den store wrestler fra Vestjylland, Asbjørn Gris. Vel ankommen på det nedlagte landbrug, nød Brian først en sund og helsende proteindrik, hvorefter han blev inviteret med til en ordentlig omgang i ringen med Asbjørn. Næste morgen klokken 6 vågner Brian en smule øm i musklerne. For satan, hold kæft, men jeg har ondt i mulderen i hele kroppen, men... Godmorgen, Brian. Så er det op. Solen skinner fra en skyfri himmel, og vi er glade for at være i live. Morgenmad om en kvarter. Fart på din bitter splice. Brian er egentlig ikke specielt glad for at være i live. Han er øm i hele kroppen, har ingen bajer og savner kammierne. Nu ringer jeg fandme lige til kammieren, men... Det er hos Brian. Hej, det er mig. Hvad så? Ja, hvad så hvad? Hvorfor fanden ringer du nu? Det er jo midt om natten. Hold lige kæft, Johnny. Hold sgu da selv kæft, Jimmy. Jeg snakker lige med Brian. Kan du ikke ringe lidt senere? Det blev lidt sent i går. Nej, fatter her, han er blevet aktiveret. Jeg skal da ikke tid til sådan at ligge og ringe hele dagen. Nå, hvad så, man? Er hårdt at være aktiveret? Nej, skal da din snotte. Det er pisse let. Jeg laver ikke en skid, mand. Nå, det skal da ikke nok. Vi drak ellers en pisse masse bajer og så en ny films, mand. Jeg vil fandme til at sove. Vi snakkes. Brian, din bedte drengerøv. Så er der morgenmad. Asbjørn har forberedt et morgenmåltid, der er mere nærende end velsmagende. Sig mig gang, hvad fanden er det? Det er havregryn, det er sukkerroer, og det er bygkorn lige ud fra marken uden for vinduet. Og så er det en energibar til dessert. Det er jo råt. Ja, for så er det sundest. Sig mig, har du ikke en morgenbajer? Nej, men jeg kan hurtigt lave en proteindrik til dig. Nej, fy for satan, mand. Spis nu, for der er masser af arbejde forud. Nej, hvad skal jeg lave? Ja, vi skal ud på aldershvile til Asbjørn senior. Lidt for mæt og temmelig utilpas tager Brian med Asbjørn ud til hvilehjemmet Aldershvile. Her bor Asbjørns morfar, Asbjørn senior, en 90-årig tidligere vægtløfter og bryder, der ikke klarer sig så godt længere. Han husker ikke så godt mere, og bentøjet er ikke, hvad det har været. Ja, nu skal vi lige herned for enden. Hold kæft, hvor er jeg stille, mand. Goddag, morfar. Hvad så? Hvordan går det? Goddag, lille Asbjørn. Du har nok mere glemt din gamle morfar. Nej, morfar, jeg var her da i går. Ja, det er godt med dig, du var her i går. Min bare røv. Han har sgu da ingen pløkker i kæften, den gamle mand. Ja, morfar, det er Brian fra Aalborg. Han skal aktiveres. Han må hjælpe dig her i dag. Hvor mange gange skal jeg sige det, Asbjørn? Jeg har ikke brug for hjælp. Jeg kan fandme godt klare mig selv. Hey, bare jeg skal tage røv på ham. Nå, nu må jeg ud og træne min miniputter. Nu må jeg hygge jer. Farvel. Hvad så? Det er da Brian. Forber mig kort. Det kommer fandme ikke dig ved, mand. Så hvad fanden er egentlig også for noget pismusik, du hører? Nu skal jeg fandme lige... Sådan, det er noget ved. Dagen går med snak på værelset hos Asbjørns morfar. Alle anekdoterne fra 1. verdenskrig må Brian høre om og om igen. 5:00 dukker Asbjørn endelig op, efter en dag, der for Brian har føltes som et år. Og vi gik rundt i skyttegrav i mudder til halsen, og vi fik ingen mad. Goddag, morfar. Så kan du godt holde op med din historie. Jamen, der har vi jo Asbjørn. Havde du helt glemt din gamle morfar? Jamen, morfar, jeg var her jo i formiddag. Ja, du var her i formiddag. Min bare røv. Nå, Brian, har det været sjovt? Nej, det er fandme været over kedeligt. Skal vi ikke snart væk herfra? Turen går tilbage til gården, hvor Brian får et solidt, men ikke særligt velsmagende aftensmåltid. Det rumler fandme i skidesækken. Men det er sundt, og nu skal du have en proteindrik. Dagen sluttes med endnu en omgang i wrestling-arenaen. Så, Brian, så får du lige en boldsmash. Slip mig for helvede. Ja, og så en elbow smash. Au, for helvede. Godt træt og udkørt ringer Brian hjem til Aalborg og kammierne. Her hos Brian, det er Johnny. Er det mig? Er det Brian? Kommer du ikke over og få nogle bajer? Nej,
Stian skal holde hans kæft, den store bøsserøv. Ja, du skal holde din kæft, din store bøsserøv, det siger Brian. Hold kæften, rødden pisfilm. Ved I hvad, gutter? I bliver fandme nødt til at fylde os sovs på gedytten og komme og hente mig i morgen. Jeg gider ikke det pisse her mere, det er roeren kedeligt. Hey, vi skal hente Brian i morgen. Fedt nok. Hvem er Anders Schwarzenegger? Han hedder Asbjørn, og han skal fandme ikke have noget at vide. Okay, Brian, jamen, så ses vi i morgen. Om det lykkes for kamierne at hente Brian, kan du høre i Farlig Fredag i næste uge.